lytter til podcasten Kuren mod stress. En podcast for dig, der ønsker at holde stressen langt på afstand, og i stedet lade glæden og meningen fylde i dit liv. Mit navn er Lisbeth Fruensgaard. Jeg er forfatter og coach med speciale i stresshåndtering, og har siden 2006 guidet hundredvis af mennesker og arbejdspladser ud af stress. Jeg glæder mig til også at dele min viden med dig og inspirere dig til at leve et stressfrit liv. Hjertelig velkommen indenfor. I denne første episode af Kuren mod stress vil jeg dykke nærmere ned i, hvad stress egentlig er for noget. Der findes rigtig mange myter om stress, så hvad op og ned? Hvordan er det, stress påvirker os? Hvordan påvirker det kroppen? Hvordan påvirker det hjernen? Hvad er forskellen på travlhed og stress? Hvad er stress, og hvad er stress ikke? Det er det, vi dykker ned i denne episode. Velkommen til. Hej og velkommen til den her første episode af podcasten Kuren mod stress. Jeg vil her i dag sætte rammen om det hele, kan man sige, og tale om, hvad stress egentlig er for noget, og også rigtig meget om, hvad det ikke er for noget, for der findes mange myter om stress, og måske er du selv stødt ind i nogle af dem. Så mange omtaler stress som en folkesygdom, og nogle mener, at det kun er svage, der bliver ramt af stress eller dovne, og andre mener, at stress bare er lige med travlhed, og i virkeligheden et ord for det samme. Så i dag dykker vi ned i, hvad er egentlig hvad, og hvad er op og ned på det hele. Rigtig hjertelig velkommen til. Lad os starte med at vende det lidt på hovedet og kigge på, jamen i stedet for at kigge på, hvad stress er, så kunne man jo også vende om at sige, jamen hvad er god trivsel, hvad er god balance, hvornår har vi den her gode balance og trivsel? Det kan du jo spørge dig selv om lige nu. Hvornår ved du, at du har god balance og at du er i god trivsel? Det vil der være rigtig mange definitioner på, alt efter hvem man spørger, fordi vi er individuelle mennesker. Men en måde måske sådan generelt at definere det på, som jeg ofte gør, er, at vi kan sige, at balancen findes der, hvor du brænder for det, du laver, uden at lade dig selv brænde ud. Og det punkt er faktisk en hårfin balance. For det er også sådan, at vi kan bruge os selv for lidt, sådan at vi ikke udnytter de kompetencer, vi har. Vi bruger ikke os selv godt nok og ender egentlig i en zone, hvor vi i virkeligheden keder os. Vi møder måske apati, vi har en følelse af middelmådighed, mellemtilfredshed. Og her der skal vi skrue op for styrken, sådan at vi bruger os selv til det punkt, hvor vi faktisk bruger os selv fuldt ud, men ikke overbruger os selv. Og det er lidt det, jeg mener med, at balancen findes der, hvor du brænder for det, du laver, altså der, hvor du er engageret, passioneret, interesseret i det, du laver, men uden at du lader dig selv brænde ud i det. Så det er det, vi kommer til at tale lidt om i dag. Hvordan er det, du finder lige præcis det punkt? Jeg tænker, det er en løbende justering for os alle at være opmærksom på det. Og en af de måder, man kunne dykke ned i det på og sige, hvordan finder jeg egentlig det punkt, det er at finde der, hvor du er i flow. Det vil sige der, hvor du trives godt i din hverdag og føler, du har det overskud, der skal til. Så når vi skal finde vores flow-område, kunne vi kalde det, jamen så kunne vi gå ind og kigge på 2 parametre, nemlig de krav, der bliver stillet til os, og så de ressourcer, vi har til rådighed. Og når der er god sammenhæng mellem dem, det vil sige, når vi har ressourcer nok til at mødekomme de krav, der bliver stillet til os, jamen så har vi typisk en god trivsel og en god balance. Og de krav, der bliver stillet til os, jamen de kan jo både blive stillet fra omverdenen. Der bliver stillet rigtig mange krav til dig fra omverdenen. Det kunne være krav fra din arbejdsplads, men jo også krav fra hjemmefronten, fra familiefronten
om alt det, som du skal være og gøre på det område. Så det er sådan den ene del af krav. Men faktisk er det sådan, at langt de største krav, de kommer ofte fra os selv. Så ikke sjældent, så har vi nogle skyhøje ambitioner for, hvad vi kræver af os selv, hvad vi forventer af os selv. Og de krav er med til at sætte nogle meget høje standarder i vores liv, som kan være rigtig svære at leve op til. Så hvis du på et tidspunkt føler, at du måske ikke helt er inde i det her gode flow, måske ikke helt er i den gode balance, så er det en rigtig god idé at spørge dig selv, jamen, har jeg måske for høje krav til mig selv? Og når man skal udforske det, så plejer jeg tit at sige, jamen, hvis vi kan sænke de krav, vi har til os selv, hvis vi kan sænke vores egne standarder, uden at der er nogen, der kommer til at lide decideret nød, så kan vi med det samme gøre det, uden at blinke med øjnene. Så sker der ingenting ved at gøre det, og det vil faktisk være en rigtig god idé at gøre. Rigtig mange mennesker, de præsterer langt mere, end der er nødvendigt. De præsterer måske 120-140%, altså langt over, hvad der egentlig er tilstrækkeligt. Og al den her ekstra præstation, jamen den går direkte ind i stresskassen. Ofte så yder vi den her ekstra præstation, fordi vi ikke er ikke helt sikre på, om vi egentlig gør det godt nok. Så det kan også ofte have at gøre med, at vi ikke får den rette feedback fra arbejdspladsen. Det kan være, at man har en kultur, som hedder, hvis du ikke hører noget, så er det fordi, der ikke er noget galt. Men hvis man kun hører noget, når der er noget galt, så er det meget svært at vide, om den indsats, man yder, er tilstrækkelig. Og så er de fleste af os sådan, at vi tænker, jamen, så må jeg, i stedet for at risikere at yde for lidt, så må jeg hellere yde lidt ekstra for at være på den sikre side. Og så kommer du altså i den her situation, hvor du yder langt mere, end du rent faktisk behøver at gøre. Og hvis det bliver kombineret med høje krav på privatfronten også, ja, så står du lige pludselig i en situation, hvor du risikerer at løbe tør for ressourcer. Hvis vi kigger på ressourcerne, så handler det om dine energimæssige ressourcer, dine tidsmæssige ressourcer, dine økonomiske ressourcer. Og det kan også handle om dine kompetencer, det vil sige, at man har de kompetencer, der skal til for at løse en given opgave. Og igen, når det harmonerer med de krav, der bliver stillet til os, jamen så er alt godt. Men mange kommer i den situation, hvor der egentlig er for lidt ressourcer, så hver eneste dag, så føles det som om kravene er større end de ressourcer, der er til rådighed. Det kan vi godt klare i en kortere periode, måske 1 uge, 2 uger, 3 uger. Men så begynder det også at have nogle konsekvenser. Så er det, kroppen kommer på overarbejde, og stressen begynder at snige sig ind. Så derfor er det vigtigt at stoppe op og jævnligt spørge sig selv, jamen er jeg inde på den her flow-linje, hvor der er en god balance mellem de krav, der bliver stillet til mig, og så de ressourcer, jeg har til rådighed. Og her skal du altså huske at tage højde for, at der selvfølgelig er nogle peak-situationer på arbejdspladsen, hvor der er ekstraordinært travlt, eller der kan ske noget på hjemmefronten, som kræver ekstraordinært meget af dig. Og det kan du altså godt holde til at være i midlertidigt. Og med midlertidigt mener jeg altså de her 1, 2, måske maks 3 uger. Så skal vi tilbage i en god balance, hvor der er et godt flow og balance mellem krav og ressourcer. Hvis vi bliver hængende i længere tid i en situation, hvor der er større krav, der bliver stillet til os, end vi har ressourcer til rådighed, jamen så er det altså, at kroppen begynder at reagere på det med nogle af de signaler, som jeg kommer tilbage til lidt senere. Der findes en lille anekdote, som handler om nogle frøer. Nogle kogte frøer faktisk. Og anekdoten den går på, at man på et tidspunkt lavede et forsøg, hvor man tog en gryde med 37 grader varmt vand. Og så smed man nogle frøer ned i den her gryde, og man tændte for gryden og varmede vandet op. Vandet det blev varmere og varmere, og til sidst så kogte vandet.
hvorved frøerne døde. Og det man kunne se i det her forsøg var, at frøerne de svømmede rundt og svømmede rundt og svømmede rundt ned i det her varmere og varmere vand, indtil de ikke svømmede mere, fordi de døde, de blev kogte. Så lavede man et nyt forsøg, hvor man tog nogle nye frøer, og her der startede man med at have en gryde med kogende vand, og så smed man nogle frøer ned i det her kogende vand, og her kunne man se, at frøerne de gjorde hvad som helst for at undslippe det her kogende vand. De kunne med det samme mærke, at det miljø, de var på vej ned i, var livsfarligt for dem. Og derfor gjorde de hvad som helst for at komme væk. Og grunden til at fortælle den her lille anekdote er, at det på mange måder viser eller illustrerer, synes jeg, hvordan stress opstår. Fordi stress kommer ikke sådan pludselig fra den ene dag til den anden, med mindre at vi bliver udsat for et eller andet ekstraordinært. Man kan på mange måder godt sige, at stress det kommer snigende. Så hvis du er dagligt er i et miljø, som bliver varmere og varmere, så vil du typisk ikke opleve det, fordi det måske bare stiger med et par grader hver dag. Og når jeg siger varmere og varmere her med et miljø, så mener jeg et miljø, der bliver mere og mere stressende for dig. Så derfor kan det lade sig gøre at blive faktisk meget stressramt. Og sidde med følelsen af slet ikke at have opdaget det undervejs. Når vi kigger tilbage på det, og jeg har siddet med mange stressramte, som har været uforstående over for det her, så når man sidder og kigger tilbage på forløbet, så kan man tænke, hvordan kunne jeg lade det ske? Hvordan kunne jeg lade det komme så vidt? Hvordan kunne jeg lade mig selv blive så stressramt? Og en af forklaringerne er, at du har været i det her miljø hver eneste dag, og det er langsomt blevet varmere og varmere. Fordi du har været i det hver dag, så har du ikke registreret den her ophedning, overophedning. Og samtidig også fordi du ikke har været opmærksom på at registrere det. Og det er så en af nøglerne også til at håndtere stress. Det er netop den her opmærksomhed, hvilket vi kommer tilbage til i nogle af de følgende episoder også. Så vi kan, hvis vi nu var kommet udefra til det her meget overophedet, meget stressfyldte miljø, for vi kunne forestille os, at du var kommet som ind på en arbejdsplads som besøgende, på kundebesøg, eller måske som ansøger til et job. Og med det samme, så mærker du den her meget hektiske, stressfyldte stemning, og folk, der ser meget stressramte ud, og alt er kaos. Så vil du sandsynligvis være på vagt, og måske vil du endda bakke ud igen og tænke, det her, det er bare ikke noget for mig. Det skal jeg slet ikke ind i. Så der er altså forskel på at komme udefra og se det, og så være i noget hver dag. Og igen, husk det er forklaringen på, hvorfor vi kan nogle gange lade os selv komme så langt ud med stress. Så det er ikke fordi, du har været uopmærksom, eller fordi du på en måde er fejlbehæftet. Det er sådan fuldstændig naturligt, og det sker for langt de fleste. Men det er altså her, vi kan lære at have den her opmærksomhed, som vi kommer tilbage til. En af de myter, jeg nævnte her i starten, var den om, at travlhed er det samme som stress. Så lad os lige få adskilt de to ting ad. Travlhed er en ting, stress er en helt anden. Og grunden til, at de smelter sammen, tror jeg, er, at ordet stress bliver brugt meget flink. Så hver gang vi har en smule travlt eller føler os lidt presset, så siger vi typisk, at jeg er virkelig stresset i dag. Men faktisk skal vi have lige så travlt det skal være, uden at blive stressramte. Og nogen trives med at have rigtig travlt. Og kan være det uden problemer. Så travlheden bliver først til stress i det øjeblik, at vi begynder at miste overblikket. Så længe vi har følelsen af at have styr på det, at have tjek på det, og kan nå vores deadline. Man kan se, at der er godt nok meget i min kalender, men jeg har det planlagt, og jeg kan nå det, og jeg kan gøre de ting, jeg gerne vil, og jeg når det hele tiden. Så vil stressen eller travlheden ikke gå ind og stresse. Men i det øjeblik, at vi mister følelsen af at have det her overblik, at vi føler, at tingene begynder at skride, og at vi ikke kan nå vores deadlines, og at tingene kan blive ubehagelige, netop fordi vi ikke kan nå det, vi gerne vil. En følelse af utilstrækkelighed begynder at snige sig ind. Så har vi åbnet døren for stress.
Og herfra kan stressen lige så langsomt begynde at bygge sig op med forskellige signaler. Så det kunne typisk være situationen, hvor vi er nødt til at give afkald på noget i vores liv, for at gøre noget andet i vores liv. Det vil sige, for at du kan nå det, du skal arbejdsmæssigt, jamen så er du nødt til måske at ringe hjem og sige, jeg kommer desværre hjem og spiser aftensmad i dag, eller du er nødt til at ringe til dine børn og sige, jeg kan desværre ikke komme og se fodboldkampen alligevel, eller jeg kan desværre ikke komme og se det teaterstykke. Jeg ved, jeg har øvet på det så lang tid, men der er noget arbejdsmæssigt, så jeg kan desværre ikke komme. Den følelse, og måske har du prøvet at sidde med den, det her med at måtte sige nej til noget, der faktisk betyder rigtig meget for dig, for at kunne håndtere noget andet, som også er vigtigt. Og desværre er det ofte sådan, at det er arbejdet, der bliver valgt til, fordi det kan have nogle store konsekvenser. Vi kan i hvert fald i vores hoved få bygget det op til at have nogle ret store konsekvenser, hvis vi ikke leverer til den deadline, der nu engang ligger, eller hvis vi ikke lever op til det, vi skal på jobbet. Og så spiser vi af de andre områder af vores liv, nemlig vores familie og vores egen sundhed. Og når vi er i den situation, så kan man sige, at vi lige så stille begynder at spise vores egen energi og grave et dybere og dybere hul for os selv. Og det er forklaringen på, at stressen sætter ind i den her situation. Så forskellen mellem travlhed og stress er altså overblikket. Det er et kodeord her, et nøgleord her, at så længe du har overblikket og følelsen af at have styr på det, så er travlhed rigtig fint. I det øjeblik, du får følelsen af, at det kan blive lidt ubehageligt for dig, så er du i en situation, hvor du skal være opmærksom, og hvor du skal have rettet op inden alt for længe. Så hvad er stress egentlig for noget? Lad os prøve at lave en definition af det, så godt som det nu er muligt. Der findes ikke nogen officiel definition af stress, og stress har rigtig mange ansigter, og kommer til udtryk på utrolig mange forskellige måder, alt efter hvem man er. Ofte er det, vi i forvejen er disponeret for i vores gener, som sådan, der bliver skruet op eller ned for i en situation, hvor der er stress inde i billedet. Og i næste episode, der kommer vi til at tale meget mere om nogle af de signaler, du skal være opmærksom på, og nogle af de typiske stresssignaler, hvad det er, du skal holde øje med, og hvordan du kan lære at blive rigtig dygtig til at bevare en sund balance, fordi at du er opmærksom på din egen krop. I virkeligheden så havde menneskeheden nok ikke overlevet uden stressresponsen, fordi stress er en overlevelsesmekanisme, som hjælper os med at få nogle ekstra ressourcer i farlige situationer. Så måske har du tidligere hørt historien om urmanden, der enten kunne kæmpe eller flygte. Så hvis vi går hele vejen tilbage til hulemennesket, jamen så var han og hun dengang i en situation, hvor livet egentlig kun handlede om at skaffe mad. Hver dag handlede om overlevelse. Og i den her proces med at få skaffet mad, jamen der opstod alle mulige farer, livstruende farer, men andre mennesker, man skulle kæmpe imod, eller farlige dyr måske, man skulle kæmpe imod. Og for at sætte mennesket i stand til at håndtere den her fare bedst muligt, jamen så er trådt stressresponsen ind. Så lige så snart mennesket stod over for en farlig situation, jamen så begyndte kroppen at sprøjte stresshormoner ud i blodet. Og vores stresshormoner, de to sådan mest vigtigste stresshormoner er adrenalin. Du kender måske følelsen af adrenalin, når du bliver lidt nervøs, så er det adrenalin, du mærker, der suser rundt i dit system. Og så er det kortisol, som er det egentlige stresshormon. Kortisol er også vores vågenhedshormon, så vi skal have kortisol i kroppen, men i den her situation, hvor vi står i noget faretruende, eller oplever at stå i noget faretruende, jamen så vil det her stressrespons efter noget tid blive forhøjet også. Og de her to hormoner gør forskellige ting i kroppen. Blandt andet får det blodet til at gå ud til musklerne. Det er jo rigtig smart for urmennesket, fordi at så kunne han eller hun kæmpe mod den her fare, få kræfter til at kæmpe. Der sker også en ændring i blodsammensætningen, sådan at hvis man nu får en skade, jamen så vil den hele hurtigere. Og alt sammen bidrog det her til, at
urmennesket havde bedre chancer for at overleve. Hvis vi så skruer tiden hele vejen frem til i dag, ja, så ser vores hverdag jo markant anderledes ud. Men biologisk set fungerer vi stadigvæk på samme måde. Så vi har stadigvæk den her stressrespons, og det skal vi være glade for, fordi der er jo stadigvæk livstruende farer, heldigvis ganske få. Men hvis du stod midt uden på en stor vej, og der kom en lastbil kørende imod dig, jamen så ville du jo i princippet være livsfare. Og i den situation vil det ikke være din analysehjerne, der går i gang med at analysere på, om du skal gå til højre eller til venstre, eller lige vente lidt. Nej, det er urhjernen, der tager over her og får dig til at flytte dig så hurtigt som muligt. Så helt automatisk reagerer du og gør alt, hvad du kan for at øge dine chancer for at overleve. Det samme sker, hvis du er ved at brænde din hånd, eller hvis du er ved at falde ned ad en trappe, eller hvis nogen skulle være ved at slå dig, så værger du for dig. Alle de her situationer, vi kan komme i, jamen der træder stressresponsen ind. Så langt, så godt. Det vi også skal bruge stressresponsen til, det er, når vi skal præstere noget ekstraordinært. Det kan være, at du skal til en jobsamtale, eller du har en eksamen, eller måske skal du holde en tale til en fest, og du kan mærke, at det er du faktisk lidt nervøs for. Og i den situation, der træder stressresponsen også ind, og det er det, vi typisk mærker som nervøsitet. Og i virkeligheden er det noget, kroppen gør for at hjælpe os med at præstere. Man kan sige, at vi får lidt ekstra kræfter, der kommer lidt ekstra benzin på motoren til, at vi kan gå ind og lave den her ekstraordinære præstation. Og når den præstation så er overstået, hvis det er en eksamen, så kommer man ud, og man får en karakter, og døren bliver lukket igen, og så falder kroppen til ro igen, og det samme efter talen og jobsamtalen og hvad det ellers kan være. Og så er alt sådan set godt. Og det er det, som nogen også omtaler som positiv stress, hvilket jeg altid er lidt varsom med, fordi at det kan hurtigt blive til, at stress er positivt, og det er det ikke. Men lige i den her situation kan man sige, at her hjælper stressresponsen os til at præstere. Det, der er vigtigt at holde fast i, er, at det kun er godt, så længe det er midlertidigt. Altså midlertidigt kan vi godt klare at være under det her pres, det her ekstraordinære store pres. Og med midlertidigt mener jeg ganske kortvarigt. Og her er vi tilbage til de her 1, 2, maks 3 uger, hvor vi kan være i den her situation, hvor vi presser os selv ekstraordinært, og hvor kravene typisk vil overskride i hvert fald den følelse, vi har af de ressourcer, vi har til rådighed. Vi har ofte flere ressourcer, end vi umiddelbart føler. For mange er hverdagen i dag blevet en ekstraordinær præstation. Så det er det, der er mange tilfælde er udfordringen her, at rigtig mange mennesker vågner om morgenen og tænker på dagen foran og føler egentlig, at den kræver mere, end der er ressourcer til. Og dermed så sætter ubehaget ind. Følelsen af, at hvis man skal komme igennem den her dag, så bliver det ubehageligt på den ene eller anden måde, fordi enderne kan ikke rigtig mødes. Så her, der taler vi om det, der fylder allermest i forhold til, hvad der skaber stress for os i dag. Det er nemlig de oplevede farer. En ting er de reelle livstruende farer, men det, der fylder meget mere, er oplevede farer. Og en oplevet fare er noget, som hele dit system vurderer som værende farligt, eller vurderer som værende farligt. Og det gør det lige så snart du får den her følelse, eller bare en tanke om, at det kan blive ubehageligt for dig. Og så er vi tilbage ved den her situation, du ligger under dynen om morgenen, og du tænker på dagen foran dig, og du får med det samme en tanke om, det her det bliver ikke godt, eller det her det klarer jeg ikke, eller det her det bliver virkelig hårdt at komme igennem, og det regner også udenfor, og jeg vil egentlig meget hellere være sammen med mine børn, og jeg tror ikke, jeg kan klare den her opgave, jeg skal, og hvad synes min chef nu, og nu får jeg nok skæld ud i dag, og måske bliver jeg fyret, osv. osv. Måske kender du den her negative tankestrøm, der kan gå i gang allerede fra morgenstunden. Og lige så snart den her tankestrøm starter, så har du alene via dine tanker faktisk igangsat den her stressrespons. For det er det, der er med vores smarte hjerne, vores fantastiske system på mange måder. Hjernen kender ikke forskel på tanke og virkelighed.
Den reagerer bare på det, du tænker, uanset om det er en del af virkeligheden. Og derfor er tankearbejde en rigtig vigtig faktor i arbejdet på vej ud af stress, og i arbejdet med at forebygge stress. Og det kommer vi meget mere ind på i en af de senere episoder. Men du kan altså allerede fra morgenstunden via dit tankesæt skabe den her stressrespons. Så de oplevede farer fylder som regel for mange mennesker rigtig meget, og det er vigtigt at være opmærksom på det her indre tankesæt. Men fordi kroppen tror, at der er fare på færde, den skelner ikke mellem, om det er et svært møde, der skal klares, eller der ligger en løve ude bag soveværelsesdøren, jamen så går den straks i gang med at gøre, hvad den kan for at få dig til at komme bedst muligt gennem den her farlige situation. Så kroppen er din allerbedste ven, og den gør altid alt, hvad den kan for at hjælpe dig med at præstere. Så lige i den her situation, der begynder den med det samme at øge produktionen af stresshormoner, for at sætte dig i stand til at klare den her, i anførselstegn, farlige dag, der ligger foran, fordi kroppen ved ikke bedre. Kroppen ved ikke, om det er hungersnød, eller krig, eller et farligt dyr, eller hvad det er, der ligger foran. Den fornemmer bare, der er noget farligt på færde. Så jeg håber, at det forklarer lidt om den her stressrespons, og hvorfor den opstår, og hvorfor den kan opstå, uden der egentlig er en reel fare. Og også hvorfor vi overhovedet har den. Vi skal dybest set være glade for den. Hvis vi skal prøve at komme med en eller anden sådan overordnet definition af stress, så kunne det være, at vi kommer ind i en hormonel tilstand, der gør, at vi kan yde noget ekstraordinært i en pressesituation. Så stress er ikke en sygdom i sig selv. Det var noget af det, jeg startede med at sige, det her med, at stress er en folkesygdom. Men det er en tilstand, vi kan komme i, en ubalance, en hormonel ubalance, vi kan komme i, der over tid kan fremkalde en masse forskellige ubehageligheder og sygdomme. Det, der også er vigtigt, er at nævne, at stress er en sund situation på en usund situation. Så hvis du mærker stress, så mind altid dig selv om, at det er fordi din krop fungerer, din krop er levende, den gør det for at passe på dig, og i stedet for at vende pilen indad, som vi ofte kommer til at begynde at kigge efter fejl i os selv, og hvorfor nu det, og hvorfor kan jeg nu ikke klare det her, så skal du vende blikket udad og kigge ud på de relationer, du indgår i, de situationer, du indgår i, for det er her, der er noget, der er ude af balance. Og det er også her, du finder nøglen til at komme af med stressen igen. For det handler om at få rettet op på den ubalance, for eksempel ubalancen mellem krav og ressourcer i dit liv. Og endelig vil jeg lige nævne, at stress typisk rammer stærke, loyale og arbejdsomme mennesker. Jeg har hjulpet gennem årene hundredvis af mennesker ud af stress. Og kendetegnene for dem alle sammen er, at de er meget loyale. De vil typisk gå gennem ild og vand for deres arbejdsplads. De er stærke. De har blot været stærke i alt for lang tid. De har været stærke for alle mulige andre og glemt sig selv i processen. De er ekstremt arbejdsomme. Så alt det her snak, myter kunne vi kalde det, om at stress rammer de dovne, dem der ikke kan klare mosten, dem der er lidt svage, det har intet på sig. Så jeg tænker, det er en vigtig pointe også, og i øvrigt også en vigtig pointe, at ja, selv den stærkeste kan blive ramt af stress, og vi kan alle sammen blive ramt af det, hvis vi ikke er opmærksomme og passer på. Heldigvis kan vi også alle sammen komme ud af det igen. Det kommer vi til at snakke meget mere om i løbet af den her podcast. Det var det, jeg havde til dig her i første episode, hvor vi altså har talt om i første omgang nogle af de ting, der er med til at forårsage stress. Blandt andet den her ubalance mellem krav og ressourcer i vores liv. Vi har talt om den her følelse af utilstrækkelighed, hvordan den også kan være med til at fremkalde stress. Og vi har talt om, hvad stress egentlig er, sådan helt biologisk, hvorfor vi overhovedet har stressresponsen, og hvorfor vi skal være glade for den. Og vi har talt om, hvordan der er forskel mellem reelle livstruende farer og oplevede farer, og hvordan de her oplevede farer fylder langt mest og er med til at udløse en masse stress i vores hverdag. I næste episode dykker vi mere ned i, hvad det er for nogle ting, du skal være opmærksom på, hvad er det for nogle symptomer, du skal
lytte efter og mærke efter i din krop. Og som sagt kommer vi senere ind på, hvad du kan gøre for at forebygge, at de opstår, eller for at komme af med dem igen, hvis du er landet i stress. Du lyttede til podcasten Kuren mod stress. Podcasten, der giver dig viden og inspiration til at leve et liv uden stress. Mit navn er Lisbeth Fruensgaard. Du kan læse meget mere om mit arbejde med stress og stresshåndtering på lisbethfruensgaard.dk. Tak fordi du lyttede med.